Hej, så i den her video vil jeg forklare interferens af bølger og stående bølger, samt deres betydning i fysik og musik, fordi det kommer til at være mit eksempel fra virkeligheden. Og så vil jeg starte med interferens. Og det er, når flere bølger mødes i et punkt, vil det samlede udsving være summen af de enkelte bølges udsving fra det pågældende sted. Og stående bølger, det er to bølger, som møder hinanden og ligesom bliver stående, hvor de bevæger sig op og ned. Og så vil jeg snakke om konstruktiv og destruktiv interferens. Og konstruktiv interferens, det er, hvis bølger, som har bølgetop samme sted, vil de så forstærke hinanden. Og det vil så sige, at de har en stor amplitude. Og destruktiv interferens, det er, når bølger, eller hvis bølgetop og bølgedal mødes og udligner hinanden. Og det er så lige med mindre eller slet ikke noget amplitude. Og så vil jeg komme med et eksempel fra virkeligheden. Og det kan være, når to bølger fra en højttaler med områder med høj og lav lydstyrker på grund af interferensen. Og så vil jeg snakke lidt om, hvordan stående bølge opstår, og det er, når en bølge reflekteres i en fast ende, og interferensen skaber sådan en knudepunkt, hvor der ingen bevægelser, og når det buer, så er der maksimal udsving. Og forholdet til interferens, det er stående bølge, det er bare et resultat af konstruktiv og destruktiv interferens. Og det første formel, vi kan se, det beskriver betingelserne for, at en stående bølge kan eksistere i en streng. Og n er et helt tal, lambda af bølgelængden, og L, det er strengens længde. Og den anden formel, det beskriver sammenhængen mellem grundtonen, altså frekvens, og overtonen. Og overtonen har frekvens, der er et heltal af grundtonen. Og for så perspektivere det, så kan man perspektivere det til strengeinstrumenter som guitar og violiner, uden at der er stående bølger til at, ligesom at producere de her toner, og overtoner bidrager til instrumentens klang, altså lyden, der ligesom kommer ud af instrumentet.